Det her er en sædprøve, og dem har jeg analyseret rigtig mange af under min PhD. Min kollega og jeg har kigget på sædprøver fra normalvægtige og fra overvægtige mænd, og fra mænd før og efter vægttab og træningssessioner. Jeg tror nemlig, at sædcellerne kan indeholde en hukommelse af mændenes livsstil, og at det senere hen kan påvirke børnenes udvikling og deres risiko for sygdom. I laboratoriet opdagede mine kollegaer og jeg, at overvægtige hanrotter fik unger med flere sygdomme. Vi kunne simpelthen se, at kosten ændrede kernen i sædcellerne, og at det gik ind og påvirkede generne under rotteungens udvikling. Det samme ser vi faktisk hos mennesker. Alt efter, om manden er overvægtig og hans træningsniveau, så ændrer sædcellernes kerne sig. Og vi tror, at det, ligesom vi så det hos rotterne, kan påvirke børnenes udvikling. Den største udfordring for mig ved PhD-koppen, det bliver helt klart at beholde roen og holde tempoet i min tale helt nede i bund. Hej, hej. Lise. Jeg hedder Ida. Kom du lige herover? Ja. Tak skal du have. Skal vi i gang med at arbejde lidt? Ja, ja. Og inden jeg egentlig hører lidt mere om, hvad det er, du godt kunne tænke dig at få ud af vores tid sammen her, så kunne jeg virkelig godt tænke mig at kaste dig ind foran et kamera. Mm. Mm. Er du klar, Ida? Ja, klar. Scenen er din! Under min PhD har vi set på, om farens livsstil kan påvirke børnenes udvikling. Det vi har fundet ud af, det er, at vi faktisk arver vores forældres miljø. Du har da vist øvet dig, har du ikke? Lidt har jeg, jo. Hvad er det for en kvinde, du ser her? Jamen, jeg synes, jeg ser selvsikker ud og føler mig sådan rolig i min opgave i hvert fald. Ikke? Det, som jeg kan se, vi kan arbejde lidt med, det er den måde, du står på. Fordi for mig, der ser jeg altså, at du fremstiller noget usikkerhed. Mm. Når du for eksempel så du på et tidspunkt, så står du altså sådan med benet. Ja. Det, der jo faktisk sker, det er jo meget konkret. Mm. Jeg kommer til at blive lidt mere usikker i min måde at stå på, og det forplanter sig. Ja. Så det er noget med at gøre sin krop stor og fylde rummet. Prøv lige at lægge dig herned, hvis du ikke er... Jeg ved ikke, hvor rent der er. Det finder vi ud af bagefter. Kan vi se det på nederdelen? Ja. Og så lægger du bare lige en hånd der. Og så prøv bare at tænk på, at du simpelthen inviterer dit vejr helt herned. Og så... Ja, lige nøjagtigt. Du må godt sætte en lille lyd på lige nu, der hedder VU. Når man ligger i sin seng, så er det der, man sådan er blødest. Så kan du godt ligge og tænke lidt over det, når du vågner, eller hvornår du ellers ligger i din seng. Ja. Alt, hvad vi kan gøre, som vi kan gøre til en vane, understøtter, at du i sidste ende får dit budskab ud. Mm. Jeg glæder mig så meget til at se dig på scenen, Ida. Dejligt. Tak for hjælpen.